Og det er et zombiespil, min mor spiller. Hvad? Jeg tager video. Nå. Hvorfor troede du, at der sad med mobilen sådan her? Ja, det skal jeg spiller. Jeg har overhovedet ikke set det sådan. Wow. Der blev hun så forskrækket. Nej, når jeg bliver forskrækket, så er det, jeg sidder og kalder på min mor. I hørte det. Hun kaldte på sin mor. Det gør jeg nogle gange. Det er så min mor. Så kom der lige tonsvis af dem. I killed you. Okay, ja. Er I allerede væk? De er allerede væk. Nej, der kommer lige en zombie der. Okay, dig mand, du er totalt forhylder. Må du ved godt, du snart er der, hvor, hvad hedder det nu? Du er der allerede. Wow, det var den forkerte. Nej. Skrub af med jer, mand. Kan du ikke lige at få taget video? Ronny, fjern den der. Ronny, fjern den der. Ronny, fjern... Ronny. Det er ned på joysticket. Ja, right. Nu er det unge på dig. Tilbage. Ja, det er video fra mig, Ronny. Hvor er du belastende lige nu. Skal du have nerve? Nej, Ronny, stop det. Jeg skal have liv. Det er sort. Jeg tænder lige for noget lys. Jo, hvor kom du fra? Død? Her. Det er kryds, det er bolle, det er firkanter, det er... Og det er ikke den... Ronny, Klabi! Jeg har stadig mit liv. Nærbillede. Nej. Ronny, lad nu være. Nej, de kommer også med mig. Se, det kan jeg ikke lide. Det kan jeg ikke lide. Det kan jeg ikke lide. Nej. Ronny, fjern det. Ronny, så slutter du det. Så stopper du den, hedder det. Den er slut. Nej. Det er ikke så godt, det her. Ronny! Ej, han spiser af mig. Fjern nu den der, Ronny. Jeg kan ikke spille ordentligt, når det er, du sidder og filmer mig. Jeg filmer heller ikke dig, når jeg filmer joystick. Ja, yeah, right. Bum, forstår den der. Jeg har ikke mere maskingevær tilbage. Er vi ikke ved at være færdige endnu? Nej. I don't like you. Prøv at se mig. Giver mig kvalme lige nu, Ronny. Min mor var ved at få kvalme. Jeg tror, der kommer et eller andet derovre. Jeg sagde jo, der kom derovre. Gå dog væk. Er du blind? Ja, min mor, hun er blind.
Kommer der ikke et eller andet op ad graven der? Nej. Men der går nogen derovre. Hvad går der hvorhen? Der går. Se, der er et eller andet derinde, der bare sidder der. Ronny! Det er der Se. også. Ja, Der og der. Det er en af de der hysteriske nogen. Eller 2 af dem hedder det. Ej. Så må man gerne ramme med os. Ej, hvor er du klar. Det der, det sletter vi lige fra videoen. Det kan man ikke. Nå. Det var ærgerligt. Jeg gider ikke at starte den forfra. Min mor kan ikke finde ud af at ramme. Så ramte hun. Men det er gyserspil. Gyser. Ronny, få den der væk fra mig. Hey, hvor er der møgbelæst i knæene. Ronny, au! Nej, se, nu var det ikke. Du lagde dig faktum på min fod. Ligger jeg det på den nu? Det lød bare som om, at der var rigtig mange gravsten, der gik op. Og jeg synes bare, at jeg har været så meget igennem lige nu. Ja, du er blå. Hey, jo! Se, den går amok. Se. Som om, at han er total hyper. Hvorfor har jeg nakken sådan? Ronny! Hey, hvor er du belastende. Skal jeg tage den der, og så hele tiden pege den på dig? Se, det er mig, der hele tiden jo driller min mor. Og Se, gør det igen. se! Nej! Ej. Det er kun et kontrolpunkt, det er ikke... Nå, Ronny, lad nu være. Nej, så stopper du. Så stopper du sgu. Ved du hvad?